navn er Lasse, jeg kommer fra forlaget Vektor, og jeg står sammen med dig, Jesse Johansen, og du er lærer og forfatter, og er netop blevet færdig, eller vi er netop blevet færdige med den, der hedder Kommer 3, som er et engelsk materiale, og vi er stadigvæk i indskolingen. Det er et materiale, som i sin tråd, i sin struktur, stadig er på linje med Kommer 1 og 2, men anderledes. Er det ikke rigtigt? Jo. Der kommer noget mere til i hvert fald. Ja, altså der er stadig en opgave per side, ja. Og piktogrammer, så børnene selv kan finde ud af, forhåbentlig, hvad ja. Det er, de skal lave. Der ja. Er billedordbog ja. I bunden af siden, som ikke er så billedagtig mere, ja. Fordi at der er kommet nogle ord med, hvor man ikke kan lave et billede, ja. Simpelthen. Så det er ordbog, men den er stadig ikke bunden af siden. Der er flere ord i ordbogen. Ja. De bliver introduceret for små sætninger og chunks, som er sådan små sætningsstykker, som er nogle af de sætningsstykker, som er dem, man bruger rigtig meget. Ja. Så de kan få lidt mere fuldt sprog ud af det. Ja. Der er kommet lidt grammatik med. Ja. Og så er der kommet læseopgaver og skriveopgaver, som er sådan lidt. Ja, og der er også kommet nogle orange bokse med, er det ikke rigtigt? Jo, det ja. Er i forhold til grammatikken, hvor der er sådan nogle orange infobokse, ja. Som prøver at forklare nogle af de der simple grammatiske regler i så simpelt sprog som muligt. Og der er det så op til den enkelte lærer, hvor hårdt man vil gå på at bruge de her regler til den enkelte elev. Okay. Der vil være nogle elever, der måske, hvor det måske er for meget at skulle ja. Lære reglen. Ja. Og så kan man se gennem fingre med det måske. Ja, udmærket. Jamen, tusind tak skal du have. Et allersidste spørgsmål. En Kommer 4 kommer jo også. Serien, den fortsætter, er det ikke rigtigt? Jo, Kommer 4, den er på vej. Den kommer til at ændre sig en lille smule. Jeg tror, Sip og Zoe, de må lade livet. Ja, jeg tror, når man kommer i 4. klasse, så, ja. så synes man måske ikke længere, at Sip og Zoe er helt så søde. Nej. Og så bliver det lidt mere i temaer. Okay. Så det er ikke så meget gentagelse og kun de her 12 ord, man træner. Ja. Men mere er måske et tema, hvor det er sådan meget sætninger og ordforråd inden for et tema, man arbejder med. Okay. Spændende. Ja. Jamen, tusind tak skal du have. Og det var Lasse fra forlaget Vektor. Tak for nu.